nu skal det handle om en dansk filmsucces. Og sådan en dansk filmsucces, den kan lyde lige præcis sådan her. Det er lyd fra filmen Definitely Dead, der er nomineret som årets bedste westernfilm på den internationale filmfestival Action on Film i westerngenrens hjemland USA i næste uge. Og filmen den er optaget i Østjylland. Og ingredienserne til sådan en film, det er en kulisse bygget om aftenen efter arbejdstid, en mark på Norddjurs lånebilleder fra det rigtige Vilde Vesten, og to letlevende damer og en masse kaffegrums, der får væggene til at se gammel ud. Så har man en vaskeægte kartoffelwestern, som sådan en western jo fra Jylland bliver kaldt. Og når man har sådan en, så har man også en kartoffelwestern-instruktør. Og sådan en har vi fået besøg af i studiet. Velkommen til instruktør Jonas Kvist Jensen. Ja, goddag. Okay. Prøv at starte med at fortælle, hvordan kan en cowboyfilm, der er lavet i Østjylland, blive nomineret til en rigtig westernfilmfestival? Altså, for det første, festivalen er jo ikke for westernfilm generelt. Det er selvfølgelig en bredere festival, så vi er nomineret i kategorien bedste western. Men det kan den jo forhåbentlig, fordi vi har lavet en sød lille western, som har en vinkel på det, som man måske ikke har set så meget før. Så man kan sige, at vi har prøvet at gå i nogle lidt andre retninger. Dels er det sådan lidt det er lidt en komedie også, og dels så har vi gjort det, at vi har puttet to kvinder i hovedrollerne, hvilket jo ikke er typisk genrekonvention inden for westerns i hvert fald, så jeg tænker, at den står en lille smule ud på den måde. Er det danske skuespillerinder, eller hvor kommer de fra? Ja, hele castet er dansk, inklusive den døde mand. For jeg synes jo netop også, jeg var inde og se den her film på internettet, og man kan jo godt høre, at der er sådan en lille smule dansk accent en gang imellem. Ja, altså man kan... Vi har arbejdet rigtig meget med at prøve at ramme det så godt vi kan. Og det er en udfordring uden lige, det skal der ikke være nogen tvivl om, både i at skrive manuskriptet og i selve arbejdet med skuespillerne, og skuespillerne har også selv rodet en masse med det. Og man kan sige, det er svært at grave det helt ud. Jeg vil så også sige, jeg tror, at danskere opfanger det meget hårdere. Altså, amerikanere, jeg har snakket med, har ikke haft noget som helst at sige om det. Ingenting. De tænker slet ikke over det. Så det er vores eget lille sådan nationale mindre værd, der gør, åh nej, de snakker sådan. Det tror jeg lidt. Danglish. Jeg tror også, hvis du ser amerikanske film, så æder vi uden problemer russiske, franske, tyske accenter. Det accepterer vi jo bare. Men lige snart der er nogen, der har bare en mindste smule dans, så flyver vi helt op i det røde felt. Så vi har prøvet at gøre alt, hvad vi kan for at lute ud, men der skal nok være en rest, ja. Men jeg tænkte jo også, altså der i 1800-tallet, dengang der var rigtige cowboy der, og der snakkede de vel også netop med accent. Altså, der var jo ikke noget, der hed sådan dreven Texas-dialekt. Der var det vel netop sådan indvandrere fra Danmark. Der kom de jo fra Aarhus. Altså, de er rigtige. De er lige kommet. De er rigtige. Ja, der er næppe mange, der har været der mange generationer. Texas, de kom fra Aarhus. Ja. Så ja, på den måde er det ikke nødvendigvis urealistisk, men man skal også passe på at leve op til folks forventninger. Fordi hvis man ikke leverer... Når man laver en western, så er man nødt til at levere nogle ting, som folk regner med fra en western. For eksempel, at de taler amerikansk, og der skal også helst være nogle heste og sådan noget. Så begynder det at blive sådan lidt... Så stiller folk spørgsmålstegn ved, om det nu også er en western, man har lavet. Og det var meget vigtigt for os, at det rent faktisk var det. Men jeg vil gerne høre lidt om, hvordan det kan være, at du har valgt at lave en western. Fordi jeg kan godt forstå, hvis man står i USA og sådan kigger ud over de store vidder i Dakota, at man så får lyst til at slippe nogle heste fri over de der områder. Men hvis jeg tænker bare, hvis jeg gik rundt i Aarhus som filminstruktør, så ville jeg nok mere få lyst til at lave en film om knæks. Eller hvor ligger kimen til din kærlighed? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg tror... Altså, alle filminstruktører kan jo godt lide westerns. Jeg tror, alle folk har en eller anden forkærlighed for westerns et eller andet sted nede i, og så har de siddet med deres far engang og set en eller anden Bud Spencer-film eller en retning, ikke? Så vi har alle sammen en eller anden forestilling om, hvad western er skal være, og det, jeg kan godt lide genre. Jeg har det sådan lidt, jeg håber, når jeg en dag er færdig med at lave film om 100 år, så har jeg lavet en af hver. Så jeg kan godt lide at lave det hele. Jeg synes, westerns er rigtig sjove, men det er også, jeg synes, genrene, det giver det noget farve. Så foregår det ikke bare i downtown Aarhus, eller et eller andet i den retning, så har vi noget, der er out of this world, så har du noget, der er lidt eventyrligt. Hvor kommer din kærlighed fra western så fra? Altså, her for i nyere tid har jeg set rigtig meget af den serie, der hedder Deadwood, det ved ikke, om du er bekendt med. Det er sådan en HBO-ting, der har kørt, som er en ganske fantastisk western-serie, og som er sådan meget karakterdrevet og meget interessant, og også meget alvorlig i forhold til vores, så det er ikke fordi, at der
en eller nogle ligheder der, men det kunne være et sted. Men altså generelt, så synes jeg bare, at jeg har mere en kærlighed til film, end jeg har til westerns, kan man sige. Okay. Men westerns er jo en naturlig del af filmverdenen. Vi har jo også lidt lyd fra din film, som vi lige skal prøve at høre her. Og det her, det er fra starten af filmen, hvor man panorerer ud over sådan et western-landskab. Og der er sådan nogle... Støvdjævel, er det ikke? Støvdjævel. Tumbleweed. Dust devil, ja. Tumbleweed. Ja. Ja, der flyver i vinden, og så får man et billede af det her bordel. Kan du prøve at fortælle, hvad der så sker i din film? Jamen, det første, vi oplever, det er selvfølgelig, at vores hovedperson Lex, hun vågner op, og det viser sig ret hurtigt, at hun er det, der hedder en god gammeldags western-luder. Hun har vågnet op ved siden af en kunde, der så lige så stille viser sig at være afgået ved døden i løbet af natten. Og i den her verden, der får den, der sidder ved siden af ham, der er død, som regel bare skyld. Og specielt, hvis man er lidt lavere nede på rangstigen jo. Så hendes problem er selvfølgelig, hvordan hun slipper ud af den her kattepine. Og det bliver ikke nemmere af hendes kollega og rival, Nelly, så dukker op på scenen. Og ikke mindst, at der pludselig dukker noget guld op i den her cowboys sadeltaske og ting og sager. Så det bliver sådan en rigtig god intrige. Og de er nødt til lige så stille i løbet af filmen at finde ud af, om de er i stand til at kommer overens med deres forskelligheder for at slippe ud af den her situation og for at tæve alle de her cowboys, som egentlig er ude efter dem. Og hvorfor har du valgt at lave lige præcis den film om de to prostituerede i et horehus på prærien? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, det kommer en lille smule ud af, at vi er jo i Danmark, så vi har ikke store mængder af prærier til rådighed, når vi laver film. Det er en stor mangel ved det her. Vi er bare ude og undersøge, vi har kigget på diverse grusgrave ting og sager, og det er bare ikke, hvad man tror, det er. Så jeg har helt fra starten, jeg tænkt, at jeg skulle være nødt til at lave en mindre film. Den skulle foregå i et lidt lukket miljø, og det er selvfølgelig en udfordring, så selv andet westernet foregår i et rum, men det har vi stort set gjort. Og så tror jeg bare, jeg synes, det var en vinkel på det, vi ikke havde set før. Altså i stedet for, at det handler om de her gunslingers, der styrer det hele, så handler det om nogle lidt mere almindelige mennesker, som er nødt til at kæmpe sig vej frem i den her lidt fjendtlige verden. Hmm. Jeg sad og så filmen her i forgårs, fordi det skal jo siges, det er en kortfilm, og den ligger på nettet. Altså, jeg så den, jeg tror, det var... Det, jeg har ikke brugt nogen lov, vel? Nej, jeg har selv lagt den der. Ja. så det, jeg nu står og tænker lidt på, sådan det er, hvad er pointen? Altså, hvad skal der ske? Hvad sker der egentlig med sådan en kortfilm? Det er jo ikke sådan en, man går i biografen og ser. Man kan sige, det er meget svært at få almindelige herrefru Danmark til at se kortfilm. Det er ikke noget, tv-kanalerne kører. Det er ikke så meget og sådan nogle ting. Altså, vi laver mange, ikke bare mig, men vi er jo mange folk, der arbejder med det. Men man kan sige, det er jo en prøveting. Altså, man kan lave det for, du ved, for at bevise, hvad man kan, eller for at blive bedre til det, man, og det er selvfølgelig variationer af det, man hele tiden gør. Ikke? Så man kan sige, når vi laver sådan noget her, så er det jo en øvelse og en... Og et forsøg på ligesom at vise, hvad vi nu kan over i Aarhus. Ikke? Mm. Hvad kommer der til at ske med den her film? Jamen altså... Kan det blive en stor sællert? Kan du blive millionær på at lave en western? Jeg har aldrig hørt nogen, hvor det lykkedes med en kort film. Jeg ved ikke, måske hvis man bliver indstillet til en Oscar, så er der vist nogle penge i det, men ellers så tror jeg, det er meget begrænset, hvad man tjener på sådan noget. Nej, det jeg håber på, det er selvfølgelig, der er nogen, der lægger mærke til det, og det fører videre til nogle andre ting, og så er det jo også et, altså man kan sige, i den her sammenhæng er det jo et samarbejde med Picturewise, som er produktionsselskab på filmen, et lille aarhusiansk produktionsselskab, men i den etablerede ende af branchen, kan man sige, som jeg så håber på at kunne lave nogle ting sammen med i fremtiden. Vi har nogle forskellige ting i støbeskeen. Ja, for det er jo også en del af det her med, at den er lavet i Aarhus. Hvad hedder det? Aarhus Filmby, er det det? Det hedder jeg, som er et nyudviklet, forholdsvis nyudviklet kulturområde i Aarhus, hvor man stiller alle mulige former for kulturel produktionsfaciliteter til rådighed for sådan nogen som dig. Og jeg vil godt lige indskyde, at man kan jo se den her film derhjemme, lovligt og gratis, sagtens, ja. på YouTube, hvor du har lagt den op. Ja, I er også velkommen til at smide den på jeres hjemmeside, når vi er færdige her. Det kunne vi sagtens gøre. Det kunne være. Politikens hjemmeside har den også på, hvis det endelig er. Nej, ved du hvad, så synes jeg hellere, man skal komme ind og se den hos os. Det er selvfølgelig rigtigt. Det synes jeg også. Jeg er jo også en stor fan af cowboyfilm-genren, eller western-genren, eller hvad man siger. Jeg har tænkt lidt over, hvad det egentlig er. Jeg har svært ved at formulere det. Men det er vel et eller andet med, at man kommer ud som mand i sådan et lovløst land,
Og så, så skal lave sine egne regler, og det er, det er anarki i det vilde vesten. Det er, også, det er den amerikanske drøm, ikke? Kogt ned til, til helt, at du er nødt til at klare dig selv. Det er din egen ting, men du kan også finde guldet, ikke? Ja. Det er der noget fascinerende i. Ja. Har, hvad, hvis du skulle beskrive sådan de bedste westernfilm, og de, eller de bedste momenter i, i westerngenren, kan du gøre det? Ja, nu, nu nævnte jeg jo Deadwood før, det synes jeg stadigvæk er... Altså man kan sige, jeg bør jo nævne alle de gamle Sergio Leone-film og sådan noget i den retning. Og det er jo sådan noget. Men altså, jeg synes også, der er sket mange spændende ting i moderne westerns. Og det er muligvis der, jeg finder mest af min inspiration, faktisk. Men man kan sige, når jeg laver den her, så er det jo ikke, fordi den er inspireret af alle mulige andre westerns. Man kan sige, at genren er en idé for sig selv, og så historien kommer ligesom til på en anden måde, og så smelter man de to ting sammen til, til et projekt. Nu kender jeg også mest de gamle westerns, Sergio Leone, spaghetti westerns. Hvad er en moderne western? Ja, godt spørgsmål, hvad forskellen er. Jeg tror, rigtig mange af de moderne tager udgangspunkt i mere, i historiske figurer. Så er det Wyatt Earp og så videre, sådan nogle, man, der egentlig har eksisteret. Og så de historiske kilder er sådan lidt dodgy, fordi at, som regel så er det eneste, man ved om, det er ting, der står i en eller anden tegneserie, der så er blevet udgivet, så det er alt sammen sådan en lille smule. Så der er mange fortolkninger. Hvis du ser moderne westerns, hvis du ser Tombstone, Wyatt Earp, Deadwood, så handler de om mange af de samme personer, der krydser hinandens vej, og så ser du forskellige fortolkninger af historiske personer, som er i vidt forskellige retninger. Altså nogle steder, der sætter de helten til at være skurken i den næste film og sådan nogle ting. Ja, okay. Og det er jo også der, det bliver sådan et, altså det er sådan et grænseløst land på en eller anden måde, som du også er inde på, Asger, også moralsk set, ja. Men altså, når man har til ansvar at tage vare på sig selv på den der ekstreme måde, så er der meget andet, der begynder at være sådan en stor gråzone, ikke? Lige præcis. Grænsen mellem den gode og den onde er lidt udvisket i westerns en gang imellem. Ja. Helten er tit også en lidt brutal type, kan det sagtens være. Og man kan sige, det gør sig også gældende i vores film. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at de er nødt til at gøre nogle voldsomme ting for at slippe ud af deres kattepine, de her to piger. Skal vi ikke afsløre alt for meget af slutningen, selvfølgelig. Men det er jo en del af det, at det ikke er sjovt at belade det hele, selvom, og så er vores jo alligevel en komisk vinkel på det, kan man sige. Men jeg vil sige, der er en mangel i jeres film, og det er faktisk det, som jeg ofte, nu kommer til at lyde meget hårdt, sætter mest pris på ved westerns, det er hestene. Men det kan godt se, hvis det, når det skulle være inde i et værelse, så er det også rigtig svært med mange heste. Ah, men vi har da to. Ja, men det der med, at de sådan galopperer ud over de store vidder og sådan noget. Ja, ja. Men det er okay. Det er okay, man kan ikke få det helt. Det er jo sgu alligevel en kritisk bedømmelse. Ja, det synes jeg er kritisk journalistik, altså, det her. Jeg håber ikke, at I lægger mærke til det over i USA til den her filmfestival. Den manglen på løbende heste. Ja, man kan sige, at heste i et studie er en udfordring for sig selv, vil jeg sige. Nu ved jeg ikke, hvor meget hesteperson du er. Men så snart de kommer indenfor, så opfører de sig anderledes. Det er rigtigt. Det er okay. Rigtigt. Jonas Kvist Jensen, Kartoffel Western instruktør. Tak, fordi du kiggede forbi. Mange tak. Radio 24/7.